Hej, her taler Burger King. Hvordan kan jeg hjælpe dig? Her er Burger King. Hvad kan jeg gøre for dig i dag? Hej igen. Hvad står der på Burger og menuen? pommes frites for det meste. Så snart din Hvad burger er hedder klar. du? De har den meget berømte, som alle taler om. Salut. Hvem ville have troet? Burger King Super Whopper halvvejs igennem. Vegansk vandrer. Jesus, hvad hedder det også? Nej, jeg kan ikke huske det. Nej, det er ikke den plantebaserede Whopper. Det er så irriterende. Gud. Burger King ser virkelig godt ud nu. Aldrig været hos Burger King før, men Jesus. Okay, jamen, jeg ved det ikke, men hvad er egentlig alt godt for dig? Ikke. Har du så Nej. en yndlingsbrød? Alle borgere er på den ene eller anden måde abiest. Det er alt, hvad jeg sagde. Nogen borger, tak. Okay, vi har Whopperen, den store Whopper, den endnu større i-hopper. Bacon Whopper, den lille Whopper. Whopperen, Double Mac Whopper, Twiggen Whopper, med ekstra oksekød og Big Mac. Jeg vil gerne have Velkommen. Væsse! Okay, kør nu. Hvad sælger du ud over Vi har burgere? frisnacks og noget at spise. Vent, noget at drikke. Jeg har engang spist en forbandet Burger King. En drink. Jeg drikker. Så jeg drikker. Gister, de har det mælk. Ikke sandt. Du ved, de gør det, selvom der er milkshakes, kaffe, limonade og juice. Vi har æble. Og Sinas æble. Smule på det her niveau. Zinga. Siger du, at du bare går forbi? Nej, det var et spørgsmål, ikke om burgeren. Vilje og døbele basinga. Åbenlyse anarkister. Større beløb? Undskyld. Vi har et nyt smilfang. Jeg har både Og det er derfor, Ja, jeg ham. lidt down. Hvad? Jesus. Cool down. Det taler vi ikke mere om. Nu er det anderledes, mor. Black band. Vi sælger normalt ikke tape, men du kan tilføje det og betale $80 ekstra. Er det i orden for dig, fru? Det er en Burger King. Mama, hvad er det for noget? Lad mig lige læse det op. En orange studerende vil til 3. Jeg har glemt resten. Fire, har du bestilt noget andet? Det bliver så 13 euro og 99 cent. Hvor vil I hente det? Eller hvor skal det leveres? Sig okay. Hvis du vil have det leveret. Perfekt. Venner vil I have had. Det var i går, skat. Så vil du have det til næste jul? Ligesom et år bliver til et år. Okay, sådan. En appelsinjuice. En tappe. 16 kommer ind i for jul næste år. Og 2 vil hente dette i et mål. Har jeg skrevet det ned? Noget andet. Det jeg vil. Gå ikke!